this one true will be my story. You are God and I am not. Yes, this one true will be my story. You still reign and you're still God. Velkommen alle sammen til gudstjeneste her i Korskirken i dag. En af vores sommergudstjenester, hvor vi er sammen fra flere steder. Så vi er det unikke fællesskab, som udgør denne menighed i dag. Så hjertelig velkommen til jer alle sammen. Velkommen til Michael, som har tilrettelagt gudstjenesten for os i dag og skal prædike for os. Og velkommen til Christina, som spiller og allerede har sunget dejligt for os. Her i Korskirken plejer vi at begynde vores gudstjenester med at bede en fælles indgangsbøn, og det skal vi også gøre i dag. Så lad os rejse os op, mens vi beder den bøn. Vi beder den i fællesskab. Herre, vi kommer til dig med tak og lovsang. Du er Gud, og vi er dit folk. Vi kommer for at høre, hvad du vil sige til os. Hjælp os at have åbne hjerter og åbne sind, så vi kan modtage det, du rækker os. I Jesu navn. Amen. Værsgo at tage plads, og så skal vi synge den første salme. Solen begynder at gløde. Solen begynder at gløde, mørket i verden har skabt. Lad os gå ud for at møde lys og guld i jeres skabt. Små bitte dråber af glæde hænger i græsset, jeg tror. Det er Guds vilje at træde ud på den hellige jord. Fuglesang over nede, støj for en myldrende by. Store og smukke så hvide, dagen er dirrende ny. Markerne dufter af lykke, stråler i bølgenes mund. Så selv det onde og stykke, tror vi i livet er godt. Her hvor vi står og fornemmer, hvem ved farvel, hvem vil til. Vågner i guldskære lamper, månen er første farvel. Både glode, ud i sin glæde har skabt. Men vi i det kunne møde, Lad os bede. Kære far, vi takker dig for denne dag. Vi takker dig for muligheden for at mødes og sammen lytte til dit ord og åbne vores hjerter for dit ord og hvad du vil sige til os, hvordan du vil trøste os, hvordan du vil vejlede os, hvordan du vil kalde os. Tak fordi vi får lov at tilhøre et fællesskab her på stedet og alle steder, hvor vi går ind i en kirke og kan mærke, at vi er sammen med brødre og søstre. Fælles om troen, fælles om kaldet. Nu beder vi dig om, at du vil være nær hos hver enkelt af os i denne gudstjeneste og møde os lige præcis på det punkt, som vi har brug for. Din vejledning og din trøst, dit kald. Bed om, at du vil være hos Michael, som skal tolke ordet for os og lægge ord i hans mund til at tale til os. Vi mødes her med meget på vores skuldre af forskellige ting, af glæder,
af sorger, af bekymringer over sygdom, bekymring for verden, måske vores børn, men også med håb og med længsler. Og vi lægger alt sammen ind i vores bønner til dig, og det gør vi med den bøn, som du har lært os gennem din søn Jesus Kristus, når vi i fællesskab beder. Vor far, du som er i himlen, helligt blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Det dufter lyse Det er jo sommertid, og vi mødes i forskellige kirker sommeren igennem til vores gudstjenester. Og nu er der noget information om... Det er der ikke. Okay, jeg troede lige, der kom en blanche op her med de næste gudstjenester. Men så lad os hjælpe os med at huske dem, at på næste søndag, der er der gudstjeneste i... Det er nemlig det, der er pilgrimsvandring. Og søndagen efter er der gudstjeneste i Lyngby menighed, og søndagen efter er der gudstjeneste i Vandløse, i Vandløse Frikirke. Sådan, så fik vi det med. Og er der nogle beskeder fra de forskellige kirker, som I ønsker at give her, så vær velkommen til at komme op. Jesper vil gerne sige noget her fra Korskirken.
Lige det første, det er husk at melde jer til menighedsweekenden, der kommer her den 28. til den 30. august. Vi vil godt have mange flere med. Husk, der er et godt program om emnet, der er håb, og det er der jo. Og så er der også det her hele menighedssamværet, så tag en folder ude i foyeren og meld jer til så hurtigt som muligt, så vi ved, hvor mange der kommer. Og så lige en ting mere, det er, at vi har sendt nogle nyhedsbrev ting ud og andre ting, som er omfattet af GDPR. Og det har vi ikke været så heldige med, den måde, vi kommer ud til jer som, hvad kan man sige, slutbrugere. Og det vil vi lave om på, og det arbejder vi på. Der er forskellige løsningsmodeller. Det er, at man kan bruge e-boks, man kan bruge mit.dk, og der er nogle ting, vi prøver at se på, sådan at det bliver meget nemmere for alle at tilgå information, som vi sender ud, så det ikke bliver sådan helt sort, og man ikke kan komme til det. Så det arbejder vi på og håber på, at vi kan få en løsning, som alle kan bruge. Andre beskeder fra nogle af de andre menigheder? Det er jo virkelig sommertid, og tingene ligger stille, så der er nok ikke de helt store beskeder. Ja. Om 14 dage, ja, så er der den store spejdernes lejr på Hedeland. Og der er mange spejder herfra i hvert fald, der skal med. 50-60 stykker, tror jeg. Ja, så skal vi synge endnu en salme, en dejlig salme, O store Gud, og jeg synes, vi skal stå op og synge den. O store Gud, når jeg dit værk beskuer, naturens rigdom, herlighed og pragt, og stjerners tal på himlen hvad spuer, og alle ting din stærke hånd har skabt, der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, o store Gud, der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, o store Gud. Du plantede selv det træ til korsets blanke, og tornekronens busk var skabt af dig. Fra evighed, det var din store tanke, at du på korset ville ofre mig. Der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, O store Gud, der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, o store Gud, når tiden sover ikke engang er forsvundet, og himlens skare rundt om tronen står. Vi priser dig, for frelsen vi har vundet, hvor lovsang aldrig nogen ende får. Der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, o store Gud, der bryder lovsang fra mit hjerte ud. O store Gud, o store Gud, o store Gud, o store God formiddag. Inden jeg går i gang, så kan vi måske lige dele dem her ud.
Hvis ikke I er tilfreds med blækkvaliteten på den, så har vi en indsamling til Lyngby Baptistkirkes printer bag herefter. Eller bare en blækpatron. For nogle år siden så havde vi et prædikenserie samarbejde på tværs af nogle baptistkirker her i Danmark. Det var blandt andet Lone her fra kirken, hun var med, og så var der nogle andre baptistpræster. Det var et samarbejde, hvor vi gik sammen om at forberede nogle prædikenserier og lave illustrationer osv. Og på et tidspunkt så får man på baptist.dk, altså kirkens officielle blad, nys om det her samarbejde. Så jeg får en e-mail fra en journalist på bladet, der spørger, om han må have lov til at ringe mig op og interviewe mig omkring det her samarbejde. Og det må han selvfølgelig godt, og vi aftaler en dag, hvor han skal ringe til mig. Og på den her dag, så sidder jeg så og er i gang med at se en dokumentar på DR1 på min telefon, i mine hovedtelefoner, da telefonen pludselig ringer. Og jeg pauser den her dokumentar, og det er så ham, journalisten, der ringer. Og vi går i gang med det her interview, og alting går fint i et kvarter, 20 minutter. Og så lige pludselig, så hører jeg hans kone i baggrunden, der siger, han er altså meget varm. Og jeg stopper op og spørger, har du brug for, at vi udsætter vores samtale lidt? Altså vi kan for eksempel godt snakke sammen i næste uge i stedet for. Og han siger, nej, det er okay. Lad os bare tage den nu. Og jeg tænker, okay, han må vide, hvad der er brug for i situationen. Så vi fortsætter et minuts tid længere, og så pludselig, så hører jeg hans kone igen i baggrunden, der siger, Hans, du bliver nødt til at komme nu. Han er brændende varm. Og jeg stopper op. Ingen reaktion. Og jeg tænker, okay, han er fuldstændig frosset i den her situation. Så til sidst, så tænker jeg, nu træffer jeg en beslutning. Så jeg siger til ham, prøv at høre her, jeg kan høre, der er brug for dig et andet sted. Vi finder en dato i næste uge, og så må vi snakkes ved. Kan du have det godt? Og så smækker jeg på. Og så sidder jeg der bagefter, og er en smule chokeret. Altså for det første, hvad var det, der var ved at ske? Altså var det deres barn, der var blevet sygt, eller hvad var der sket? Og hvorfor reagerer han ikke? Altså, der var ingen reaktion hos ham overhovedet. Og lige da jeg når at komme mig så lidt over chokket, så går det op for mig. Men ham jeg talte med, han hedder jo ikke Hans. Han hedder jo Henrik. Og så kigger jeg ned på min telefon. Og så viser det sig, at det der er sket, det er min DR-dokumentar, der er gået i gang af sig selv, midt under samtalen. Og den stemme, jeg hørte, det var ikke hjemme hos Henrik. Det var min DR-dokumentar, og den kunne Henrik altså ikke høre. Det var kun mig, der kunne høre den her stemme. Så alt, hvad han har hørt, det er mig, der pludselig stopper op og siger, skal vi finde en ny dato? Eller nu tror jeg, du skal være et andet sted. Nu smækker jeg på. Så let og pinligt berørt, så tager jeg min telefon og ringer ham op igen og siger, du undrer dig nok over, hvad der lige foregik der. Nu skal du høre. Her i livet er det sådan, at de stemmer, vi lytter til, påvirker den måde, vi handler på, og den måde, vi er her i verden på. I dag, så skal vi stoppe op, og så skal vi spørge, hvem er jeg? Og det er der noget, eller det er en ting, som der er virkelig, virkelig mange bud på her i verden. I dag skal vi stoppe op og spørge, hvem siger Gud, at jeg er? Hvem siger Bibelen, jeg er? Fordi i Bibelen, der læser vi, at i det øjeblik, vi siger ja til Gud, så får vi en helt ny identitet. Ordet identitet bliver ikke brugt i Bibelen, det blev først opfundet i det 1600. Vi bliver en ny skabning. Og igennem Bibelen, så læser vi igen og igen og igen om, hvad den nye skabning er. Hvem du og jeg er. Og alligevel så har jeg en oplevelse af, at mange kristne har svært ved at gribe den her nye identitet. Og leve i den her nye identitet, fordi de bliver ved med at lytte til de andre stemmer, der fortæller en anden virkelighed om, hvem de er. Og derfor så skal vi stoppe op i dag, og så skal vi spørge, hvem siger Gud, at jeg er? Fordi først når vi har forstået, hvem vi er, og grebet den identitet,
bliver vi i stand til at leve det ud. Det er også derfor, at vi i Bibelen igen og igen ser det samme mønster. At først så får vi at vide, hvem vi er, før at Bibelen går videre og siger, hvad vi skal gøre. Først bliver du nødt til at gribe, hvem du er, før du bliver i stand til at leve det ud, som du er. Lad os bare tage 2 korte eksempler på det. Romerbrevet 12:1. Så formaner jeg jer, brødre, ved Guds barmhjertighed til at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Så leder tilbage til de foregående 11 kapitler, hvor Paulus igen og igen har prøvet at fortælle os omkring den nye skabning, vi er blevet. Hvordan at det, som Jesus har gjort, har forvandlet os, og hvordan Gud ser på os nu. Og først efter han har brugt 11 kapitler på at banke de her sandheder ind i vores hoved, og prøve at få os til at forstå, hvem vi er, går han videre og siger, så medfører det her en ny måde at leve på. Eller i 1. Korintherbrev kapitel 6 står der, eller ved I ikke, at jeres legeme er et tempel for Helligånden, som er i jer, og som I har fra Gud. I tilhører ikke jer selv, for I er købt dyrt. Er derfor Gud med jeres legeme. Altså først en forståelse af, vi er en ny skabning. Dit legeme er ikke bare dit eget længere. Du er blevet et tempel. Og når du har forstået det, så kan du begynde med dit legeme og ære Gud. Så i dag skal vi prøve at stoppe op. Og så skal vi se på nok den tekst i Bibelen, der allerbedst beskriver, hvem jeg er i min nye identitet. Nemlig Efeserne kapitel 1, vers 3 til vers 14. Og jeg vil gerne advare jer på forhånd. Det er en meget, meget kompakt tekst, det her. Faktisk er det den længste sammenhængende sætning i Det Nye Testamente. 202 ord på græsk ud i en lang tankestrøm. Vi er så heldige, at de danske oversættere de har valgt at sætte nogle kommaer og nogle punktummer ind. Det gad Paulus ikke at bruge, for det brugte man ikke på den tidspunkt. Det var bare den ene indskudte bemærkning efter den anden. Selv med kommaer og punktummer er det her en intens tekst. Det er også derfor, jeg har fået den med hjem. Så kan I sætte jer på et tidspunkt, og så kan I læse den i jeres eget tempo. Der står sådan her. Lovet være Gud, vor Herre, Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. I sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus, til lov og pris for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. I ham har vi forløsning med hans blod, tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Den gav han os i rigt mål med al visdom og indsigt ved at lade os kende sin viljes hemmeligheder ud fra den gode beslutning, han selv forud havde fattet om den frelsesplan for tidernes fylde at sammenfatte alt i Kristus. Både det himmelske og det jordiske. I ham har vi også fået del i arven. Vi, som var forudbestemt dertil ved Guds beslutning. For han gennemfører alt efter sin viljes forsæt, så at vi kan blive til lov og pris for hans herlighed. Vi, som allerede forud havde sat vores håb til Kristus. I ham blev også I, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse. I ham blev også I, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vores arv, indtil forløsningen kommer for hans ejendomsfolk, til lov og pris for hans herlighed. Vi skal med udgangspunkt i den her tekst se på 7 ting, som Paulus trækker frem omkring, hvem jeg er. Altså ikke hvem jeg er, men hvem vi er. Os, der har sagt ja til Jesus. Og det er ikke en udtømmelig liste, men det er en liste, som omfatter nogle af de aller mest centrale og allervigtigste ting at forstå, hvis vi vil forstå, hvem er jeg. Og jeg vil gerne advare jer på forhånd. Der er nogle af de ting, som vi kommer til at trække frem her, hvor hvor du vil have svært ved at sige, sådan har jeg det mig selv, eller sådan ser jeg på mig selv.
Det er derfor, det er vigtigt at se på det her. Jo sværere du har ved at sige det her om dig selv, jo vigtigere er det, at du begynder at sige det om dig selv. For så er det højst sandsynligt, fordi der er nogle andre sandheder og nogle andre historier, som er blevet fortalt til dig så mange gange, at Guds sandhed praller af som vand på en gås. Det første, vi skal gribe fat i dagens tekst, det er ligesom en slags overskrift for alt det andet, som vi hører i den her tekst. Nemlig, jeg er i Kristus. Jeg er i Kristus. Ikke, jeg er Kristus, jeg er i Kristus. Det her udtryk, det bruger han hele 6 gange i dagens tekst. Altså, jeg er i ham, eller jeg er i Kristus. I Paulus samlede værker, lidt efter hvordan man tæller det op, så bruger han det her udtryk 164 gange. Så centralt er det for at forstå, hvem vi er. Det her, det er selve grundforståelsen, hvorpå alt det andet, vi kommer til at kigge på i dag, bygger. Jeg er i Kristus. Og hvad betyder det så? Jo, i Galaterne 2 står der sådan her, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Altså Galaterbrevet her er i gang med at tale omkring, hvad er det, der sker i dåben? Hvad er det, der sker den dag, jeg siger ja til Jesus? Og han siger, dåben er et billede på, at du begraver dit gamle væsen, din gamle person. Og i det øjeblik, du står op for graven, så lever du ikke længere bare i dig selv. På en eller anden forunderlig måde, så står der, vi lever i Kristus. Altså lige nu går du rundt på en eller anden forunderlig måde og er indkapslet i Jesus. Det kan være svært at forstå heroppe. Men det betyder, at når Gud kigger på dig, så ser han dig igennem Jesus. Og det er derfor, at nogle af de ting, vi kommer til at sige bagefter, det giver kun mening, hvis vi først forstår, at Gud kigger på dig igennem et filter, der er Jesus selv. Ved I, hvad det også betyder? Det betyder også, at hver gang, hvor du går rundt og taler negativt om dig selv, eller taler dig selv ned, så er det faktisk ikke længere kun dig selv, du taler ned. Du taler faktisk negativt og taler ned omkring Jesus. Her i verden, så får vi ofte at vide, at identitet, det er sådan noget, vi skal søge efter, eller det er noget, vi skal skabe. Problemet er, at hvis din identitet er et eller andet, du har opbygget selv, hvad sker der så den dag, din verden rystes? Hvem er du så? Altså, hvis du har en identitet, der er bygget på din karriere, hvad sker der så den dag, du af den ene eller anden grund ikke længere kan have et arbejde? Hvem er du så? Hvis din identitet er bygget omkring dit udseende, hvem er du så den dag, dit udseende ændrer sig? Hvis din identitet er bygget op omkring det at være mor eller være far, hvad sker der så den dag, børnene flyver fra reden, eller der kommer konflikter derhjemme? Hvem er du så? Bibelsk identitet er ikke noget, vi søger. Bibelsk identitet er ikke noget, vi skaber. Bibelsk identitet er noget, vi bliver givet i Kristus. Det vil sige, at din identitet bygger ikke længere på noget, du har gjort, eller noget, du er. Det bygger på noget, han er. Så ligegyldigt hvilke bølger, der kommer imod dig, så ændrer det ikke, hvem du er. Du kan stå fast på det her. Verden siger, find dig selv. Bibelen siger, find Jesus. Følg ham. Så finder du dig selv. Jeg er i Kristus. Skal vi ikke prøve at sige det højt sammen? Jeg er i Kristus. Det næste vi hører, det er, jeg er velsignet. Og hvad betyder det så at være velsignet? Der er det danske sprog så dejligt, at vi har bare taget det latinske ord og oversat det helt bogstaveligt, og det latinske ord er direkte bogstaveligt oversat fra det græske, som vi har i Bibelen. Ordet velsignet på græsk betyder at sige noget vel. Der er en, der har talt vel ind over dit liv. Gud har talt vel ind over dit liv. Første gang i Bibelen, vi møder det her, det er i 1. Mosebog, kapitel 1, vers 28. Lige efter vi har læst om hele skabelsesberetningen. Gud har skabt det hele, og Gud har skabt mennesker. Og så står der, og han velsignede dem.
Altså før de havde præsteret noget som helst, før de havde gjort noget som helst for at gøre sig fortjent til det, så står der, Gud velsignede dem. Han talte vel ind over deres liv. Og jeg ved godt, at på moderne dansk, så en velsignelse er lidt sådan et, jeg håber, du får det godt. Må du leve 100 år? Må det gå dig godt? Sådan et ønske om et eller andet. Bibelsk velsignelse er faktisk langt mere end det. Når vi studerer velsignelser i Bibelen, så ser vi, at en velsignelse i Bibelen er lige så konkret som noget, der er sket rent praktisk. Det er også værd at bemærke, at første gang vi læser om velsignelsen, altså i 1. Mosebog kapitel 1, vers 28, der kommer det direkte efter, at Gud 7 gange har talt. Og det han talte, det blev sådan, som han talte. Lad der være lys, og der blev lys. 8. gang han taler, der taler han, må du være velsignet. Han taler noget ind over dit liv. Paradokset er selvfølgelig, at når vi kigger igennem Bibelen, så møder vi en del forskellige personer og folk, som aldrig nogensinde oplever, at den velsignelse, Gud taler ind over dem, kommer til at gå i opfyldelse. Og hver eneste gang, så er fortællingen den samme, at de begyndte at lytte til andre stemmer. At de i stedet for at stole på Gud, begyndte at stole på alt muligt andet, så de gik væk fra den vej, Gud ville have dem til at være på, og gik nogle andre steder hen. De gik væk fra den velsignelse, fordi de ikke stolede på Gud. Fordi de ikke satte deres lid til ham. Velsignelse betyder ikke, at nu går alt godt i dit liv, og nu kommer der ingen problemer længere, og nu bliver du hamrende rig. Paulus sidder i fængslet og skriver Filipperbrevet. Men selvom han sidder i en fængselscelle, så kan han fuld af frimodighed skrive, jeg er velsignet. Gud har talt vel ind over mit liv, selv midt i mørket. Selv midt i de svære ting, så ved jeg, at Gud har en plan for mig. Gud har en vej for mig. Jeg står ikke alene i det, jeg står i. Gud vil mig det godt. Og det er stadigvæk sandt, selv når jeg sidder her i en fængselscelle. Jeg er velsignet. Kan vi ikke lige sige det? Jeg er velsignet. Så kommer den tredje. Jeg er udvalgt. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os. Det her, det dækker over et noget besværligt teologisk emne, som vi ikke skal komme ind på i dag. Men det, vi skal fokusere på i dag, det er det, som vi ved, der ligger i det her. For det her emne, det bliver taget op igen og igen i Bibelen. At du blev udvalgt fra før skabelsen af. Ikke nogen blev udvalgt. Ikke dem derovre blev udvalgt. Dig, der sidder her i dag og tror på Jesus. Før den her verden blev skabt, havde Gud dig i tankerne. Udvalgt dig. Prøv lige et øjeblik bare lige at stoppe op og bare lige fang storheden i det her. Du er ikke en fejl. Du er ikke en smutter. Du er ikke en, der ikke passer ind. Bibelen siger, du er udvalgt. Ikke bare som en plan B eller en plan C. Fra før skabelsen af var du udvalgt. Jeg siger det her, fordi jeg tror, der sidder nogle folk her i dag, som gennem jeres liv har fået at vide, du er ikke ønsket. Eller du passer ikke ind. Eller du kan ikke bruges på grund af det ene eller det andet. Måske er der nogle lærere, der har talt det hen over jer. Måske har I oplevet, at i fællesskaber, så blev I hele tiden holdt udenfor, fordi I var ikke gode nok, I passede ikke ind i fællesskabet. Eller måske er der nogle forældre til jer, der har sagt det her. Måske sidder der nogen her i dag, som stadigvæk, selvom du er en voksen i dag, har ar, fordi dine forældre måske engang fortalte dig, at du egentlig ikke var ønsket. Måske ville de have en dreng, og de fik en pige. Måske ville de ikke have haft flere børn, og så kom der en smutter. Måske var de for unge, de var måske ikke blevet gift endnu, og pludselig så kom du til verden, og det var en skam, de skulle bære på, at du var deres skam. Bibelen siger, det er ikke sandt. Der er en anden sandhed om, hvem du er. Og den sandhed er, du er udvalgt. Fra før verden blev skabt, du er ikke en smutter. Du er ikke en fejl. Dit temperament er ikke en fejl. Din personlighed er ikke en fejl. Dit udseende er ikke en fejl. Du er udvalgt. Jeg er udvalgt. Lad os sige det. Jeg er udvalgt. Det fjerde, det er, jeg er hellig.
Ordet hellig betyder at være tilsidesat til et særligt formål. Hvis du har en kop derhjemme, som er helliget til kaffe, så betyder det, at den her kop, så drikker man kaffe. Det er det, koppen skal bruges til. Bibelen siger, at enhver, som tror på ham, ikke en lille flok præster, ikke nogen særlige kristne med særlige evner, men enhver, som tror på ham, er helliget. Altså sat til side til et helt særligt formål. Og igen, så ved jeg, at der er nogen, der sidder og tænker, hvad kan Gud bruge mig til? Det er simpelthen ikke sandt. Det er en fortælling, der er blevet fortalt ind i dit hoved igen og igen. Guds sandhed til dig er, du er sat til side til et helt særligt formål. Og det er måske ikke det samme formål, som Ole har fået givet. Og det er ikke det samme formål, som Christina har fået givet. Men du er sat til side til et helt særligt formål. Jeg har en plan med dit liv. Og hvis vi griber den her sandhed, så vil det forvandle den måde, vi er i verden på. Så vil det betyde, at når vi går ind i en ny situation, så vil vi være lyttende og nysgerrige og sige, Gud, er det nu, du har helliget mig? Er det her en hellig situation? Når vi kommer ind i en ny relation, der er et nyt menneske, der kommer ind på vores vej, så bliver vi nødt til at stoppe op og så spørge Gud, er den her person helliget i forhold til mig? Er jeg sat til side til at være noget helt særligt i lige præcis den her relation, Gud? Det bliver en helt anden måde at være i verden på, i stedet for at tænke, der er nogle personer derovre, Ole han er helliget, og præsterne er helliget, og der er ikke noget formål med mit liv. Bibelen siger, du er helliget. Du er sat til side til et særligt formål. Jeg er hellig. Det var de lette. Nu kommer vi til punkt nummer 5. Og den tror jeg, der er nogen, der er svært ved at sige. Jeg er uden fejl. For før verden blev grundlagt, har Gud i ham udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Og i vers 7, i ham har vi tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde. Kan du sige det her højt? Jeg er uden fejl. Jeg ved, der er nogen, der kan. Jeg ved også, der er nogen, der kan sige det med munden. Men inde i hjertet, så tror du egentlig ikke på det. Fordi hele dagen lang, så går du rundt og fokuserer på alle dine egne fejl og alle dine egne mangler. Jeg er i Kristus. Derfor er jeg uden fejl. Det betyder ikke, at jeg aldrig har lavet noget forkert. Det betyder, at det, jeg har gjort, hvor jeg er trådt ved siden af, det er der betalt for. Det betyder, når Gud kigger på dig, så ser han dig igennem Jesu blod, og han ser dig uden fejl. I salme 103, så bliver det sagt sådan meget poetisk, så langt som østen er fra vesten, så langt har han fjernet dine synder fra dig. Altså en anden måde bare at sige, uendelig langt. Når du bliver ved med at sige det modsatte, så siger du faktisk, at Gud lyver. Jeg tror også, der sidder nogen her i dag, som måske godt kan acceptere, at Gud har tilgivet mine synder. Men jeg kan ikke tilgive mig selv. Det svarer lidt til, at du en dag kommer gående, og så møder du en gammel kvinde, som kommer gående med en tung sæk med kartofler på ryggen. Og hun slæber sig afsted. Og du går op ved siden af hende og tilbyder hende at bære sækken. Og du tager sækken op på din ryg, og I går videre sammen. Men hun bliver ved med at gå sådan her. Og du spørger hende, men hvorfor går du sådan her? Jeg har jo sækken med kartofler på min ryg. Hun siger, ja, jeg kan godt acceptere, at du har taget sækken med kartofler, men jeg kan ikke acceptere, at jeg ikke længere selv har den på min ryg. Så jeg vil blive ved med at gå sådan her. Jeg fortjener at gå sådan her. Jeg er ikke bedre end en, der skulle gå sådan her. Du modarbejder Guds plan i dit liv, hvis du bliver ved med at fokusere på alle de ting, som han siger er tilgivet. Hvis du bliver ved med at gå, som om du har en sæk med kartofler på din ryg, selvom han har fjernet det, så modarbejder du det, som Gud har for dig. Så ret dig op og begynd at tale Guds sandheder ind i dit liv. I stedet for alle de sandheder, der hele tiden bliver fodret ind i dit øre om, at du er ikke god nok, og du slår ikke til, og nu har jeg gjort sådan igen og igen.
Øv dig simpelthen i, når stemmen kommer og siger de her ting, og svar tilbage. Lad være med bare at æde det råt. Du behøver ikke at æde løgne råt. Men du bliver nødt til at have noget at svare tilbage med. Noget, der står fast. Noget, der ikke rokkes. En Guds sandhed. Skal vi prøve at sige det? Jeg er uden fejl. Så kommer vi til punkt nummer 6. Jeg er forløst. Det græske ord for forløst, det er et ord, som man brugte om det at købe en slave fri. I Bibelen der læser vi, at før vi blev kristne, så var vi slaver af synd. Det vil sige, vi havde ikke en fri vilje til at vælge, om vi vil følge det her eller ej. Alle de her ting, som i virkeligheden bryder ned. Alle de her ting, som skaber afstand. Alle de her ting, som er destruktive og går imod Guds vilje. Vi havde ikke nogen fri vilje. Men Bibelen siger, at i det øjeblik, at du tog imod Jesus, så brød Jesu blod de lænker. Du er ikke længere slave. Der er blevet betalt for det. Og alligevel så ser jeg meget ofte mennesker, der gang på gang vender tilbage til deres gamle slaveherre. Og han siger til dem, jeg ved ikke, hvad du laver her. Du arbejder her. Du er her jo ikke mere. Du er jo ikke slave. Du er jo blevet købt fri. Men du er ligeglad. Du tager lænken omkring dit ben, og så tager du en hakke, og så går du ellers i gang med at ødelægge dig selv. Fordi du kan ikke gribe den identitet, at jeg faktisk er fri. Hvis du vil begynde at leve i friheden, så bliver du nødt til at starte med at gribe sandheden. At jeg er blevet sat fri. Jeg behøver faktisk ikke længere at være i lænker. Jeg behøver ikke længere at følge de her gamle ting, som jeg ved ikke er gode for mig. Jeg har en fri vilje. Gud har sat mig fri for lænkerne. Men jeg bliver nødt til at gribe det, før jeg kan begynde at handle i overensstemmelse med det. Det bringer os til det sidste punkt. Nej, vi skal lige sige det. Jeg er forløst. Så tager vi det sidste 7. punkt. Jeg er arving. Vi har fået barnekår. Igen, det græske udtryk, der bruges her, det er et juridisk udtryk. Et juridisk udtryk, som betyder, at man er fuldt og helt, både i praksis og juridisk, blevet gjort til et barn af en anden. På det her tidspunkt, så var det ikke en unormal kutyme, at du tog et andet menneske, ofte et voksen menneske, og adopterede dem. De blev gjort til dine børn. Det kan være, at det var en, som ikke havde nogen forældre. Det kan være en, du havde en særlig relation til. Det kan være en tjener, det kan være en slave. Det kan være mange forskellige. Og fra det øjeblik, de juridisk blev gjort til dine børn, så var de i verden på en anden måde. Når folk mødte dem på gaden, så tiltalte de dem på en anden måde. De kunne ranke ryggen, fordi de var ikke længere bare et eller andet tilfældigt. Nu var de barn af ham eller hende. Og alle vidste, at det her var gyldigt. På et tidspunkt for nogle år siden, så mødte jeg i en genbrugsbutik, jeg var inde i, så stod der i køen foran mig en dame og en ekspedient og talte sammen. Og i den her samtale, så på et tidspunkt, så nævner den her dame, at hun var barnebarn eller oldebarn af en eller anden iransk konge. Og bare hun siger det her, så blev samtalen allerede mere spændende. Nej, du er barnebarn af en iransk konge, og nu befinder du dig her, og hvad er historien bag det? Prøv at høre her. Du er ikke barnebarn af en eller anden tilfældig konge. Du er blevet adopteret. Du er barn af himlens og jordens konge. Det er den, du er. Det er din identitet. Det er den måde, du kan træde ud i verden på. Og ved I, hvad det også betyder? Det betyder, at du er arving til alt, hvad der er Guds. Alt, hvad der er Guds, er dit. I Bibelen har vi en lignelse om den fortabte søn, hvor der er de her 2 sønner. Den yngste kommer til faren og siger, jeg vil have min arv udbetalt på forhånd, og så formøbler han det hele op. Men han vender tilbage og håber på bare at blive tjener. Men faren tager imod ham med åbne arme og slagter fedekalven. Og så kommer den ældste søn, som er blevet derhjemme, og han bliver vred. Og han siger til faren, jeg vil ikke være med i den her fest. Prøv at høre her, jeg har været trofast mod dig hele tiden, og du har aldrig nogensinde slagtet en fedekalv for mig. Hvortil faren svarer på moderne dansk, hvad snakker du om?
Det giver jo ingen mening, det du siger. Vil du have en fedekalv, så tag en fedekalv. Du opfører dig som om, at du er tjener på gården. Du er min søn. Alt mit er dit. Men du lever som om, at du levede i en anden virkelighed. Du er barn af Gud den almægtige. Det betyder, at du er ikke bare en eller anden ligegyldighed. Du er ikke bare en tilfældighed. Det betyder, at du går ikke bare ud i verden i egen kraft. Du går faktisk ud i Guds autoritet og kraft. Men før du begynder at forstå det med hjertet, før du begynder at gribe det her, så bliver du aldrig nogensinde i stand til at leve det ud. Så vil du blive ved med at leve i den gamle identitet, i den gamle natur. Fordi de stemmer, vi lytter til, de påvirker den måde, vi lever på. Så næste gang, at stemmen kommer og prøver at fortælle dig et eller andet, som bryder ned, så lad være med bare at bukke ryggen og sige undskyld, det skulle jeg heller ikke have gjort. Så ret ryggen og sige, sådan skal du ikke tale til mig. Guds barn. Hvis du har et problem med det her, så tager du den med Gud, med min far. Det er ham, der har sagt, hvem jeg er. Det er ikke mig, der siger det. Og hvis ikke du tror på det, så tager du et opkald til ham. Fordi sandheden om, hvem jeg er, det er sådan og sådan. Bliv ved med at sige det. Det er også derfor, I faktisk på jeres seddel har fået de her 7 punkter med hjem. Jeg kunne godt tænke mig at slutte af med en konkret udfordring til jer. Så den her seddel med hjem, og i løbet af den næste uge i hvert fald, så sæt dig på et tidspunkt, hvor der er god ro og fred, og så sæt dig og stille og roligt læse det her tekst igennem. Og så for dig selv, så sig det ud højt, de her sandheder om, hvem du er. Og hvis der er nogen, der er svære at sige for dig, så sig dem 2 gange. Eller 10 gange. Sandsynligheden er, at lige så mange gange, som du har lyttet til løgne, lige så mange gange bliver du nødt til at lytte til sandheder, før at du får brudt med de løgne i dit liv. Jeg holdt en prædiken for et år siden over den samme tekst, hvor jeg også udleverede den her seddel. Og min kone var så flink at tage sedlen med hjem og hænge op på vores køleskab derhjemme. Sandheden er, at præsten selv har også brug for at høre hans egen prædikener. Og den hænger der stadigvæk derhjemme. De her 7 sandheder om, hvem jeg er i Kristus. Og i løbet af det her år, som har været et spændende år på mange forskellige plan, med mange opture og nedture og spændende vandringer, har der været mange gange, hvor at enten jeg eller hun har blevet modløs, eller har tænkt, det her det går overhovedet ikke. Så har vi hævet den her frem. Og så har vi sagt, hov. Hvad er det for nogle stemmer, vi begynder at lytte til lige nu? Nogle gange, hvis jeg har sendt en sms hjem, og sagt, prøv at høre her, Leila, det er bare, og det kommer slet ikke til, og det... Så har hun bare taget et billede af den her, og så har hun sendt den til mig. Husk nu på, hvem Gud siger, du er. Husk på sandheden om, hvem du er. Lad os bede sammen. Jesus, tak fordi, at du betalte prisen for, at vi kunne få en ny identitet. For, at vi kunne blive dine børn. For, at vi kunne blive frie. Vil du hjælpe os til også at gribe det? Vil du hjælpe os til ikke bare at høre på det, og så parkere det et eller andet sted langt nede i vores hjerte, men at gribe dine sandheder og begynde at tro på dem og vandre efter dem, så de slår rødder dybt ind i os. Og jeg beder dig om i den her proces, hvor at vi siger og taler de her sandheder ud højt, Gud, at du lige så langsomt vil begynde at bryde gamle løgne ned, som er blevet talt til os igen og igen. Du kender den enkelte, der sidder her i dag. Du ved, hvilke løgne, som har slået rødder hos forskellige folk. Du ved, hvilke løgne, som konstant bryder ned og holder tilbage fra, at de kan få lov til at leve det liv, som du har skabt til dem. Jeg beder dig om i dag, hvor du begynder at bryde med de her løgne og erstatte dem med dine sandheder. I Jesu navn. Amen. Vi skal synge nogle sange sammen, og skal vi ikke rejse os op, dem der har lyst, og bede til det.
Far, vi vil søge. Far, vi vil søge dit ansigt. Vi længes efter dig. Længes efter dig. Far, vi vil søge dit ansigt. Vi rækker ud mod dig. Rækker ud mod dig. Kun dig. Kun dig. Kun dig. Har vi for øje. Kun du er
Tak, Michael, for at du minder os om nogle meget vigtige ting om det at være menneske, som vi meget let kan gå hen og glemme. Så nu håber jeg, at I alle sammen vil tage de frø, der er sået i jeres indre, lige præcis på det punkt, hvor I havde brug for det, at tage det med hjem, og at de må bære frugt i løbet af den kommende uge. Tak til Christina, som har ledt os i dag. Vi sang musik. Nu skal vi have en velsignelse, som er skulle rejse jer op. Må Gud Fader holde dig i sin hånd og beskytte dig mod alt fare. Og Kristus, Guds søn, gå ved din side ved skridt på din vej. Må Helligånden opfylde dit hjerte og gøre dig sand og tro, og må den treenige Guds fred fylde dig i dag og for evigt. Amen. Og så bliver vi stående, mens vi beder om vores fælles udgangsbøn. Herre vor Gud, vi går herfra i tillid til, at du går med os. Hvad enten vi føler os stærke eller svage. Velsign vores hænder, så de gør godt, og vores ord, så de spreder håb. Styrk os ved Helligåndens kraft, at vi kan følge din søn, Jesus Kristus, og i kærlighed tjene dig og vores næste. Amen. Værsgo at tage plads, så vil Christina slutte gudstjenesten for os.